Hvis du er dansker og opholder dig i Libanon, så beder vi dig om at høre rigtig godt efter. Udviklingen i Libanon er ganske uklar og dermed usikker. Derfor fraråder vi alle rejser til Libanon, og vi opfordrer kraftigt til, at du forlader landet, hvis du har mulighed for det på nuværende tidspunkt. Lige nu er der kommercielle billetter. Det er bedre, billigere og lettere. Derfor sørg for at udnytte den mulighed, der er lige nu for at rejse ud. På et senere tidspunkt kan det være meget vanskeligt og helt sikkert også dyrere. Hvis du ikke er på danske listen, så vil vi bede dig om at melde dig på listen med dig selv og din familie, så vi har en mulighed for at komme i kontakt med dig.